Jeg synes, det er gået rigtig godt. Men det er også klart, når man har vundet begge klasser. Og hun vandt også i går. Hun vandt Emma ind i går, Emma ind i dag og Jessica i dag. Er der noget helt specielt ved den her hest, siden hun bare ligger og vinder? Det gør hun næsten altid. Altså, hun har vundet rigtig meget med mig. Jeg har haft hende, som hun var i slutningen af det femte år. Så du har selv reddet hende op? Ja, det har jeg. Og hun var godt nok ikke særlig nemt, da hun var ung. Altså, hun havde en rigtig dårlig galop. Hun har altid været sød, men har haft svært ved. Så jeg vil egentlig aflevere den tilbage flere gange, men Andreas, som vi købte den af, han sagde, prøv nu igen. Hvorfor er det, du kommer og rider hos Riders Cup? Fordi ja, det er altid gode stævner her. Og Glenn og Carten, de prøver altid at gøre det bedste, de kan. For at servicere os alle sammen, og for at forholdene er tip-top. Nu har de fået rigtig meget regn i dag, så jeg er sikker på, at mange andre baner vil slet ikke have kunne klare det. Men de har klaret det rigtig flot, og de har lagt flis ud, og de gør alt, hvad de kan. Altid. Så man får god service, og man får altid en god forhandler.